What the fuck? Så lige da jeg skulle til at gå, så kommer han. Tør vi gøre det igen? Ja, fuck it. Okay. Well, hey there. Nice to see you again. Could you give me one chocolate milk? I've had enough caffeine this morning. Whoa! Nej! Tak. All right. "30 seconds. It's fine, it's fine. Jeg har en frying pan. I'll just... Boom! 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 And you'll be gone. Mens der er panden. Du kan ikke komme herind. Taber! Taber! Måske jeg bare vil have en autograf. Det får han ikke i en gyde klokken lort om natten. Det kan jeg godt love dig for, bror. Det kan jeg godt glemme alt om. Jeg tror på... What the fuck? What? Hvad var det? Kunne I se det, der poppede på min sten? Hvad var det? Okay, gæs jeg tager det der med mig. Alright. Passerke. Hvad var det? Skød du lige? Jeg går på min roommate hernede. Bagved, der rammer bagved, rammer bagved. Bye, Garrett! Nej, nej! Nej, hvor er det pinligt! Nej, hvor er det pinligt! Så er det ikke nok. Promo! Min goat! Kom nu, Promo! Ja, Promo! Du kan også godt tage hende der. Okay. What the fuck? Hvorfor kommer Benjamin Jonsson på? Hvad er det for en video? Så må du rate en 1 ud af 10 skala. Skal jeg det? Det sætter du mig virkelig til at gøre det her, by the way, Steven. Det er fuldstændig skørt. I mean, den fik en smash, og en smash over sådan 6-7. 6-7! Jeg skal fixe mig selv. Luk nu røven! Luk nu røven! Hey chat, I got a hangover. Whoa, I've been drinking too much for sure. I got a hangover. Whoa, I can't drink some. Hvorfor synger bro bare? I can go. No. Han er skiftet, what the hell, my guy? Stream har ikke engang kørt i 20 minutter.
Holy go. Nej, exit, guys. Exit. Spam W. Holy shit, Jonas. Jeg har et spørgsmål. Ja. How much dick could a woodchuck suck if a woodchuck could suck dick? We'll see. Hvad sker der? Hvad er det, der sker lige nu? What the fuck er der sker? Den der. Jeg kan rigtig godt lide pølser. Lad være. Nøj, du er god jo. Jamen tak. Så den er jo bare... Ej, nej, det gør jeg ikke, Lad være med at klippe det, jeg mener det, lad være med at klippe det. Jeg har det muted nu. Jeg har et spørgsmål, Bæk. Holy nej, get away. lige tilbage. Nej, gå nu væk. Nej, lad mig. Hvorfor kan jeg høre dig hele vejen? Hvorfor kan jeg høre dig hele vejen? Jeg så meget Minecraft, så jeg ved ikke så meget om det. Jeg føler, det var en justified kill. Det der. Nej, fordi jeg havde faktisk... Hvordan skal... Jeg havde faktisk en craving efter pølser, fordi... Altså, lad være med at kigge på mig sådan der, når jeg skal sige det. Det er allerede slemt nok i forvejen at sige. Jeg hesiterer med at sige det så meget. Men nej, jeg har ikke fået en pølse, jeg ved ikke hvor lang tid. Lad være med at kigge på mig. Nej, jeg sælger... Joe-hatten er stadig ikke til salg. Fuck, det kunne være sjovt, hvis hun sagde, hun ikke gad have matcha nu. Can I have a boba strawberry matcha milk tea? Hvad vil du mig? Okay, look away. Hvad var det psykologen sagde? Look away. Take a breather. Slap af. Oh my god, det virkede. Det virkede. Se om jeg kan få en BQ her igennem. Oh, what a steal! An ally has been slain. Hvordan ser det her ud? Hallo? Surprise, man. Bæk, smil til kameraet. Ej, nu stopper vi. Bæk, smil til kameraet. Hvad? Nej.